fra Molis her. Jeg sidder her sammen med Amanda Døj og Anja Winther, der har skrevet bogen Flygternet og kuren mod frygt. Hun har følt sig en lille smule udenfor hende her, siden hun kom hjem fra Elving. Hun føler sig anderledes end alle de andre ender, og derfor har vi taget fat i Anja, så hun kan få lidt mere sjov sammen med de andre ender, så hun ikke skal rende rundt og nøjes med at kigge på de andre ender. Så velkommen til dig, Anja. Tak skal du have. Ja, vi må se, om vi kan give hende lidt mere mod, efter hun er kommet tilbage. Ja. Det virker som om, at der er røget lidt af knisten der på vej i flyet. Og der er en lang flyvetur. Det var en lang flyvetur. Ja. Men sådan er det jo nogle gange, når man flytter sig fra et sted til et andet, og ligesom skal tilpasse sig og skal finde en ny plads, så kan man godt blive lidt usikker og lidt bange, og man kan blive bange for, at folk ikke kan lide en. Eller det er lidt ligesom, hvis man skal starte i skole, eller skal starte bare møde nogle nye legekammerater, så kan man godt være lidt usikker i starten. Og jeg tænker, at det er formentlig det, der sker hos hende. Der er sket en forandring i hendes liv, og nu skal hun finde ud af at svømme i den ordentligt. Ikke? Ja. Så hvad er dit råd, når hun føler sig lidt usikker og anderledes end de andre i fløjen? Først så skal hun huske på, at i virkeligheden er vi jo alle sammen forskellige. Der er ikke nogen af os, der er ens, og det glemmer vi nogle gange. Vi har et behov for, eller nogen har et behov for, at man skal ligne hinanden hele tiden, og det er ikke muligt. Nå, vi må lige hen op i øjenhøjde her. Men det jeg ville anbefale hende at gøre, fordi jeg tror faktisk, at inderst inde er hun en ret modig and. Ellers ville hun slet ikke have kastet sig ud i at se sådan ud. Så på hjemmebanen i London har hun formentlig været ret meget fremme i fjerdragten. Så det mod skal hun prøve på at finde frem herhjemme, men på en måske lidt mere stille og rolig måde, fordi den andedam, hun er landet i herhjemme, er formentlig lidt anderledes end den, hun boede i London. Så jeg vil anbefale hende at finde nysgerrigheden frem sammen med moden, så hun simpelthen begynder at stille nogle spørgsmål til de her ender, som hun er havnet sammen med. Og tør gå lidt tættere på dem og spørge, hvorfor ser I egentlig ud, som I gør? Eller hvorfor har I ikke nogen prikker? Eller hvorfor har I valgt at have grønne vinger, når jeg har hvide vinger? Hvad er forskellen på jer og på mig? Så hun ligesom er nysgerrig på dem og interesserer sig for dem. De fleste ender kan godt lide, at man interesserer sig for dem, og man er nysgerrig på, hvordan de har det, og hvorfor de er, som de er. Så egentlig vil jeg anbefale hende at være modig nok til at svømme lidt tættere på, og stille nogle spørgsmål, og så se, hvad der kommer ud af det. Så hvad så, hvis hun får ondt i maven, når hun skal over til de andre? Men det gør hun. Det er en del af det at træde ud på dybt vand, at det kan man godt få lidt ondt i maven af. Så er der noget, hun kan gøre, for at det ikke bliver så svært for hende? Ja, hun kan gøre det i det små til at starte med. Hun kan starte med at finde den af enderne, som måske virker mindst afvisende over for hende. Og ligesom prøve at komme tættere på den and til at starte med, og stille nogle spørgsmål der. Og så synes jeg, det er rigtig vigtigt, at hun skal huske på, at der er en grund til, at hun ser ud, som hun ser ud. Og hun har trives rigtig, rigtig godt med det der, hvor hun var. Så inden hun begynder at smide diamanterne og prikkerne og finde en anden læbestift frem, så skal hun lige overveje, om hun i virkeligheden ikke har det bedst med sådan, som hun ser ud. Ja. Så det ikke handler om, at hun skal lave sig om for at kunne passe ind, men det handler om, at hun skal være okay med, som hun ser ud, og så skal hun selv prøve heller ikke at dømme de andre. Okay. Fordi hun synes jo også, de er anderledes. Så de andre synes, hun er anderledes, og hun synes, de er anderledes. Så i virkeligheden er de jo faktisk i samme andedam, eller samme båd, ikke? Ja. Så det er derfor, jeg synes, at hun skal være lidt nysgerrig, ligesom komme lidt tættere på. Men hun vil have en lille smule ondt i maven, så find den, der er mindst farlig. Okay. Hun skal nok ikke svømme hen til ham eller hende, der har vendt numsen til et par gange. Vel? Så stille og roligt. Og så er der også en anden mulighed. Nogle gange så kan vi jo godt havne i den forkerte andedam, eller den forkerte klasse, og ligesom have et behov for at være sammen med nogle andre ender, eller nogle andre, der ligner en lidt mere. Så når hun har prøvet alt, hvad hun kan der, så kan det godt være, at hun bare skal sige, at det var rigtig dejligt at møde jer, men jeg har brug for at se noget andet, inden jeg beslutter mig for, hvor jeg skal være. Ja.
Så hvis hun nu kommer til os og godt lige vil snakke, inden hun tager over og stiller de her nysgerrige spørgsmål, hvordan kan vi så bedst stille hende nogle spørgsmål for at minimere den her chance for vildt ondt i maven og rette den anden Så skal vi spørge hende, hvad er det i virkeligheden? Hvad er det, vi tror? Hvad er det, hun er mest bange for? Okay. Hvad er det, hun er mest bange for, der skal ske? Måske er det, at blive afvist. Det gør rigtig, rigtig ondt, hvis man rækker den ene vinge frem, og så bliver afvist. Og det synes vi aldrig er rigtig rart, fordi alle er bange for ligesom at fejle. Alle er bange for at få kritik, og vi er også bange for at fremstå som en fiasko. Det er ikke noget, vi synes er rart. Men det er en risiko, og det er en del af andelivet også. Så kan man jo godt sige, måske så er det risikoen værd at løbe den chance. Fordi hvad er alternativet? Hvad hvis hun ikke går derhen? Så skal hun vende op med det samme flyve videre. Men måske var der faktisk rigtig meget at komme efter. Så nogle gange er det de der små chancer, man må tage, selvom der er en risiko for at blive afvist. Og når vi er allermest bange, så kan vi gøre 3 ting. Enten så begynder vi at pege fjer af dem, der er anderledes end os selv, og siger, det er da også mærkeligt, at de ser sådan ud, og hvorfor ligner de ikke mig, hvorfor gør de sådan? Det kan også være, at man bliver helt vildt opmærksom på, nu må min halskæde sidde ordentligt, og prikkerne skal lige pudses, og øjenvipperne skal lige have lidt ekstra, så jeg må være ekstra perfekt at se på, så kan de nok bedre lide mig. Eller også kan det være, at man stille og roligt trækker sig, og ikke rigtig tør at gå hele vejen. Så vi kan finde på at gøre det hele, og jeg ved ikke rigtig, hvad hun kunne finde mest på. Jeg tror måske godt, hun kunne finde på at polere diamanterne og putte lidt ekstra læbestift på, og tænke, hvis jeg bare bliver lidt mere perfekt at se på, så kan de godt lide mig. Det har hun i hvert fald nævnt et par gange, at det kan hun finde på. Så nu har hun bevæget sig hen og snakket med nogle nye ender, og finde ud af, at de har absolut noget som helst til fælles. Men hun vil gerne snakke med dem alligevel. Hvad vil dit råd så være til hende? Hvis hun... Spørgsmålet er, hvor hurtigt hun kan vide, at de ikke har noget til fælles. Okay. Fordi det er måske også det med at give det lidt tid til at finde ud af, om de har noget til fælles. Så det er nok mere end et par timer, tror jeg. Ja. Det er lidt tid. Så lige være lidt mere nysgerrig. Vær lidt nysgerrig på, hvordan der rører sig i deres andehoveder. Så hvor længe skal hun være nysgerrig? Så længe hun kan mærke, at det er okay. Så når hun kan mærke, efter et par dage måske, og tænker, at der sker ikke noget. Jeg kan ikke rigtig finde på mere at sige, og der kommer ikke noget ud af næbet på dem. Så må jeg jo nok erkende, at måske vil jeg lege bedre et andet sted. Vi har hørt, at hun rigtig gerne vil have mange venner. Endnu flere end dem har. Så hvad er dit råd for, at hun kan få sådan nogle gode venner? Så synes jeg, at hun skal invitere til fest. Ja. Hun er jo lidt af, altså jeg kan se hende for mig i London, og det er ikke gået stille for sig. Det har været hæftigt. Så måske skal hun være den, der bliver samlingspunktet. Okay. Altså i stedet for at være den, der løber efter alle de andre og tænker, kan I ikke godt lide mig, kan I ikke tage mig ind, alt det der, som i virkeligheden måske også skræmmer dem lidt, fordi de er så anderledes. Så kunne hun invitere, så hun kunne slå sig ned i sin ende af andedammen, eller hvor det nu er, eller et eller andet sted, og så invitere til et meget, meget stort andebal, faktisk. Hvor alle er velkomne. Og alle, man kan sige, invitationen skal være, at alle skal komme som den, de er. Ja. Så der er ikke nogen, der skal klæde sig ud, eller lave sig om, eller finde på nogle mærkelige ting for at passe ind. Så invitationen skal gå på, kom som den and, du er. Hun skal bare tro på det. Hvordan kan hun begynde at tro på det? Ved at begynde at prøve nogle ting af. Ja. Altså hun kommer ikke til at tro på det bare ved at sætte sig ned og tænke sig om. Så hun er nødt til at prøve nogle ting af, der ligesom bekræfter hende i, at okay, det er rigtigt nok. Og der tror jeg, vil anbefale hende at åbne fjerne og åbne vingerne og ligesom byde indenfor. Og vise, at hun ikke er så meget anderledes. Måske. Ja. Så det er en god idé, hun prøver det alene eller sammen med nogle andre? Spørgsmålet om hun har nogen lige nu, hun kan gøre det sammen med. Okay. Så er det spørge? Ja. Har du nogen, du kan holde fast sammen med? Næksen. Det har hun ikke. Der er ikke nogen. Okay.
Så hun står sådan lidt alene med det. Men det kan hun godt være. Det kan hun sagtens komme hjem. Så hun var bare... hun har 2 muligheder. Hun kan starte i det små. Sådan invitere de nærmeste 4-5 indenfor og tage en god snak med dem. Eller hun kan gå hele vejen og give den fuld gas fra start af. Invitere hele Anne Dammen ind, plus nabo Anne Dammen. Og så gå hele vejen fra start af, og jeg vil helt klart anbefale hende at gøre det sidste. Ja. Fordi frygten er der uanset hvad. Okay. Uanset om vi går et lille skridt, eller vi går et stort skridt, så vil hun mærke det der ubehag alligevel. Til gengæld vil tilfredsstillelsen for hende, når hun har gået all in med alle enderne og inviteret dem til alt muligt, den vil være dobbelt så stor. Og hun vil gerne have mange venner på én gang. Eller hun vil gerne have mange tæt på sig hurtigt. Ja. Så det vil tage hende lang tid, hvis hun starter med 4 gange. Ja. Og så skal hun huske på, at frygt er jo ikke noget, der sådan forlader fjerdragten. Bare fordi man så er gået igennem et eller andet, der har været svært. Så kommer man til noget nyt, der er svært, eller noget andet, der er udfordrende. Altså det forlader os ikke, men vi kan træne os selv til at blive bedre til at gå ind i det. Men det kræver altså, at man tør bevæge sig. Og ikke synke til bunds. Så det er nogle små skridt hele tiden? Ja. Og store skridt? Men ja, små eller store, eller i virkeligheden, bare hun er i bevægelse, det er virkelig, virkelig vigtigt. At der er dynamik. Ja. Så hun ligner heller ikke en, der har det godt med at gå i stå. Nej. Så sad du nok ikke her i dag, hvis det var. Nej, det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Så mit bedste råd til hende vil være, at hun får fat i sin nysgerrighed og griber fat i den del af hverdagsmåde, der handler om risikovillighed og fleksibilitet. Fleksibilitet, så prøver vi lidt. Nu ser vi, hvad der sker. Nå, det gik ikke. Eller det gik måske rigtig godt. Så går vi lidt mere den vej. Altså, at hun hele tiden tør prøve sig frem. For ellers er alternativet, at hun hopper på en flyver igen tilbage til London. Og det er ikke et alternativ, vel? Nej. Vi vil også være ked af det her. Ja, for så. Nej, det går slet ikke. Det går slet ikke. Du skal være her. Og så skal hun huske de 3 ting, at hun skal huske ikke at pege fjer af andre. Så selvom hun synes, at de andre synes, hun er forskellig eller anderledes, så må hun jo synes det samme om dem, siden hun overhovedet kan sige det. Så måske skal hun begynde at fortælle sig selv, at vi er alle ens indenunder de der fjer. Om der er prikker eller striber. Om der er prikker eller striber, så er der nok ikke en stor forskel, når først vi kommer derind. Alle ender vil gerne elskes. De vil rigtig gerne accepteres som dem, de er. Og så vil de gerne have nogle ender omkring sig, som de kan dele livet i andedammen med. Så vi er ikke så forskellige, de der ender, mennesker, hvad det nu er. Og nogle gange er det bare vigtigt at huske, at de er lige så usikre, som hun er. Okay. Har du en øvelse til hende, hvor hun kan minde sig selv om, hvor dejlig hun egentlig er? Hun kan starte med at gøre nogle ting, som gør hende rigtig glad. Nogle gange, når vi gør ting, der gør os rigtig, rigtig glade, og det kan jo være forskelligt fra dig til mig og til hende, men ting, der gør os rigtig glade, når vi gør noget af det, så oplever vores system det som om, at vi får kærlighed. Okay. Så selvom der ikke er et andet menneske, der giver os kærlighed, så kan vi faktisk give os selv det alene med bare at gøre nogle ting, der gør os glade. Så det er virkelig simpelt. Det er så simpelt, som vi nogle gange glemmer det. Og hvis folk derude er blevet nysgerrige for at høre mere om dine råd og din viden, hvor kan de så finde den her? Jamen, så kan de jo gå ind på Kuren mod frygt, som er en gratis e-bog, jeg har skrevet til hele Danmark. Så den kan bare downloades, og der udkommer et kapitel hver måned. Så det er bare at springe ombord. Så jer derude, I kan også komme lidt i bevægelse ved at gå ind og downloade din e-bog. Fantastisk.